Hej, Christina, dyrlæge fra hestemund.dk, videekspert og ryttercoach. I dag der har jeg taget snøvsen med, fordi der er mange, der synes, det er rigtig svært, hvordan man kigger ind i munden på hesten, og hvad det er, man skal, hvad for nogle af de ting, der er, man skal prøve at kigge efter, når bidet ligger derinde. Og i dag vil jeg give det tip, der hedder, hvis nu du stiller dig med siden til din hest, skulle jeg til at sige, hvis jeg nu drejer snøvsen, så den er på siden, så kan du jo, det her stykke her, som jo hedder laden, der kan man godt sprede læberne ad, og så prøve at se, hvordan ligger bidet. Og så for eksempel det bid, jeg har taget nu. Nu er det tilfældigt, at jeg har taget det her tungefrihedsbid, men det er fordi, det er sådan rimelig kort. Så kan man se, hvordan ligger det her inde i munden på hesten. Og så kan man gøre det, at man lægger sin finger her imellem bidet og laden, eller ned til mod tungen. Og så enten får man en anden til at tage tøjlen, eller selv prøve at se, om man kan trække i begge tøjler, som hvis man sad på hesten. Og så prøver man simpelthen at mærke, bliver min finger mast ned på laden, rammer. Kan jeg faktisk fornemme, at bidet rammer ned på laden, eller trykker det hårdt inde på tungen? Eventuelt kan man gøre det, mens der er en anden, der sidder på ryggen hesten, og så sige, prøv lige at tage lige så meget, som hvis du ville stoppe for tøjlen, eller bakke for tøjlen, og så får man faktisk en fornemmelse for det, og samtidig så kan man altså godt også prøve at kigge ind ved, som sagt, lige at sprede læberne, og så kigge ind og se, jamen, ligger det egentlig og generer ganen, eller kommer det meget tæt op på kindtænderne. Så prøv at gøre det, få eventuelt en anden en til at og sidde på hesten, og ellers så kan man godt selv prøve at trække tøjlerne. Det er lidt svært samtidig, men så må man lige øve sig lidt. Så får du en fornemmelse for, om det her bide, det rammer kindtænderne, det trykker hårdt ned i tungen, det rammer ganen, eller kommer til at sidde og hvile på læderne. Prøv at gøre det, og så ses vi igen i morgen. Husk at komme med en kommentar. Som sagt, så læser jeg alle kommentarerne, og tager det med i mine overvejelser i forhold til, hvad jeg fortæller om i næste video. Vi ses igen i morgen.